Hello, motherfuckers. Nej. Ja. Emil, han sidder her. Og så sidder han og spiller LOL. Ikke rigtig Emil. Emil, han vil gerne være anonym. Så, ja. Det er ikke så meget at gøre ved. Vi skal spille, vi skal ikke spille, vi spiller Saints Row, for helvede. Det var en mand, der fløj ud af hans bil. Vi skal have løst nogle missioner. Og det er meget længe siden jeg har spillet det her spil, så jeg er nok ikke så god til det. Eller jo, det er jeg, men ikke så god som jeg kunne have været. Emil, han er ikke så god til LOL, som man kunne have været. Fordi han tager det overhovedet ikke seriøst, han er bare sådan fattigt. Er det ikke rigtigt, Emil? Vi kører rundt med et skilt lige nu, fordi jeg elsker skilte. Hvad fanden tror jeg, det hjælper? Jeg kører i 4-strækker for satan. Med sådan nogle brede dæk på, men knap nok kan være der. Det ser sgu da rundt ud, mand. Det er på begge hjul. Jeg håber musikken er ikke for høj, men høj nok. Jeg håber mikrofonen sidder langt væk fra, nok væk fra munden, så jeg ikke sidder og puster ind i den. Jeg håber ikke, der er sorte kanter på. Jeg håber ingenting. Nå, jeg skal i gang med at løse nogle missioner. Emil, du siger ikke ret meget. Det er der selvfølgelig heller ingen grund til. Fordi jeg kan ikke lige høre på dig, Emil. Skal jeg skyde hende der? Nej. Skal vi fandme ud og sejle? Fandme. Ej! Ja. Alle med. Så skal vi stadigvæk sejle. Ja, vi sejler stadigvæk. Eller, ja. LOL. Kom så flyver vi. Whoop. Woof. Hvordan kommer man ud nu? Ja, sådan der. Jeg skal ikke tage hunden der om bagved. Eller i baggrunden. Hvad? Skal I bare få på, I skal? Kan vi ikke få den der til at bakke lidt, den der båd?
Hvad? Er du det? Står og piller hende i røven. Lol, du er simpelthen bare helt rød i hovedet. Jeg har faktisk også sådan lidt mærkelig hals lige nu. Det var godt. Det gør jeg også. Undskyld, drenge og piger, jeg kan ikke lige huske, hvordan man gik ind i det. Jeg begyndte at sparke til, ja, til lortet. Kæft, hund. Den kan ikke engang høre, hvad jeg siger, så det er lige meget. Hvad? Jeg tror faktisk, det her vi skal ind til sådan en bordel. Ja, vi står så lige her ved at true en mand her. Så har vi så fundet ud af, hvad han holder til. Eller, ja. Hvad fanden ved du? Skal du skydes, eller hvad? Kast ham. Ja, så fandt vi, nu tror vi ham tager et eller andet mærkeligt. Jeg ved ikke lige helt, hvad vi skulle. Jeg håber, det er noget godt. Så skal vi finde en eller anden idiot. Kaster mig det lige med ham. Kan vi ikke bare kaste håndgranater ind? Jeg har ingen håndgranater. Vi skal lige over, når vi kommer tilbage, skal jeg lige købe nogle skud. Der. Ej.
det nederen, jeg ikke har noget guld cola. Jamen, vi har noget cola, men vi har ikke guld cola. Nej, det kan I seriøst ikke mene. What the fuck? Okay. Det er nu moderne... ja. Skyd den forreste for satan. Sådan. Bare lær dem, hvordan man... Hvordan kan han springe i luften? What the fuck? Emil, forklar mig lige, hvordan man kan springe i luften. Der er en kvinde, der løber. Hun kan åbenbart springe i luften. Eller en mand, eller hvad det så end er. Ja. Passer meget godt til sangen, det der. Vandt de? Emil vandt. Gjorde det ikke også? Du vandt ikke også? Skal ham være homoen med? Hvad fanden skal vi med ham? Jeg ved ikke, hvor vi skal ind. Hvor vil du gerne hen, bedstefar? Hvad er det? Det kan han sgu da se, kan han ikke? Hvad? Man kan jo ikke spille live. Nej, man kan jo se, hvis han bare kigger på din profil. Ja, man kan jo se inde på... Altså, når du er inde på... Hvor lang tid er der tilbage? Jeg vil vinde, jo. Nå. Hvorfor har den ikke nitro? Men hvis I gider at se det her, så giv den en thumbs up eller et eller andet mærkeligt. Jepsen. Giv den thumbs up eller thumbs down, hvis I synes det var lort. Giv Emil en is, hvis jeg synes han er sød. Hvorfor hoppede jeg ud af bilen? Fordi jeg vil have en motorcykel. Derfor. Selvfølgelig. Kom nu! Hvad fanden vil du skydes? Hva? Jeg er sådan en homo, så sidder bagpå. Wow, shit. Som ikke kan tale. Fordi han har mistet hans stemme med alt det der proppen ned i kæften på ham. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Ej. Godt lige, jeg sidder nede på motorcyklen. Jeg sidder bare totalt foroverbøjet. Og han sidder bare helt normalt, så hjælper det ikke så meget at sidde sådan. Oh shit. Vi må se.